Ja, jeg vil gerne se på en pissedragt. Undskyld her, men de mener vel en nissedragt, ikke? Nej, jeg mener da, I er i pissedragt. Vel ligesom på de kære gamle julekort, hvor man kan se pisserne lege uden sne. Jamen, det er da ganske almindelige nissedragter, ikke? Nej, du ved, sådan en rød, ligesom pissefar med sit store pisseskæg har på. Når han spiser pissegrøn med pissemor og pissebørn og pissehund. Du ved, ligesom i den her film, du ser til far til 4 uger sneen med til julebal. Til julebal i pissekongens hal. Ja, der er du for ung til at kan. Ved du hvad, kravlepisserne, de bruger dem op. Ligesom vatpisserne og høpisserne. Jeg må venligst Der var der anmode. her på lov til at pisse mig til jule. Nej. Jeg må venligst anmode farver på lavet butikken. Har du din gang en lille bitte pissehue, jeg kan få med hjem til lille mor? Jeg er bange for, at det bliver en meget sørgelig jul i år, lille mor. Jeg har simpelthen ikke kunne opdrive i pissedragt i hele byen. Nej, hvor en ulykkelig lille far. Jeg har hverken kun på pooleren eller poolgrød. Og pooletræerne og poolepakkerne var også udsolgt. Nej.